Jeg bliver imponeret, når jeg ser dig i TV Øst, hvor begejstret du kan blive for en pakke tomater. Ja. Hvorfor bliver du begejstret for dem? Jamen, det er fordi, jeg er nørd, og fordi jeg i bund og grund synes, at man skal stemme en nørder til Bruxelles, fordi ellers så bliver man kørt rundt i managen af de store lobbyorganisationer dernede, hvis ikke man har blikket totalt fokuseret på, hvad det er, man vil med sit mandat. Det er fantastisk dejligt at være her i dag. Jeg tror roligt, man kan sige, at Radikale Venstre har vi et helt særligt forhold til Kalvehave. Yes. Ikke fordi I kvitterer med det med stemmer, men vi kommer altid at holde af jer, selvom vi ikke nødvendigvis holder lige så meget af os hver eneste gang. Fordi spørgsmålet er her på grundlovens 175 års fødselsdag, om den overhovedet er gearet til virkeligheden. Så lad os kigge på vores forfatnings sørgelige forfatning, og dernæst kigge lidt indad på vores egen demokratiske tilstand. Nu har jeg jo set Grundtvig. Han var fandme også utilfreds, ikke? Og næringsretten kom ikke med, og kvinderne, og ditten og dutten og datten. Du er også utilfreds. Hvorfor? Dem, der skrev grundloven, de var jo i bund og grund ikke rigtig interesserede i folkestyre. Og selvfølgelig var der nogle grundlæggende frihedsretter for en vis gruppe af borgere, som man jo synes skulle have mere magt. Men i bund og grund så var den første grundlov jo en magterklæring, kan man sige, eller en magtforfatning. Nu står vi i 2024, og så siger du, at der mangler totalt alt i grundloven. Der mangler rigtig meget. Der mangler ikke alt. Fordi der er nogle, vi kan ytringsfrihed, for eksempel, har vi jo stadigvæk retten til forsamling og så videre. Så der er nogle grundlæggende rettigheder, vi stadigvæk har. Men der er sindssygt meget af det, som står i de internationale menneskerettighedskonventioner, som der ikke står et pløk om. Altså, et par eksempler? Vi har jo for eksempel retten til retten til sikkerhed, retten til at uddanne sig, retten til liv, grundlæggende at være i liv og ikke blive slavegjort, ikke blive tortureret. Og det mangler i vores grundlov, men det er heldigvis sikret i en international konvention, som vi har tilsluttet os. Så vi kan vel bare slappe af? Det kan man godt sige, men jeg synes jo, det er en lille smule dovent, hvis jeg må være helt ærlig, at tro, at vi bare kan forlade os på det, fordi vi har jo også partier i Danmark, som gerne vil have, at vi træder ud af konventionerne. Så konventionerne er jo slet ikke sikret i vores nationale grundlag på samme måde, som grundloven er. Grundloven er trods alt vores forfatning. Og rigtig mange andre lande i Europa, som vi normalt sammenligner os med. Frankrig for eksempel, Tyskland er jo enormt gode til at modernisere deres forfatning, og så den følger med generationerne og følger med den virkelighed og den tid, som vi lever i. Så derfor så er det for mig at se, og for Radikale Venstre har været det i mange år, en absolut nødvendighed, at vi moderniserer vores grundlov. Så står du jo også over for 4 dage, der er til valget, ikke? Og jeg må indrømme, at jeg bliver imponeret, når jeg ser dig i TV Øst, hvor begejstret du kan blive for en pakke tomater. Ja. Hvorfor bliver du begejstret for dem? Jamen, det er fordi, jeg er nørd, og fordi jeg i bund og grund synes, at man skal stemme en nørder til Bruxelles, fordi ellers så bliver man kørt rundt i managen af de store lobbyorganisationer dernede, hvis ikke man har blikket totalt fokuseret på, hvad det er, man vil med sit mandat. Og det, jeg vil med mit mandat, det er, at jeg vil ind og arbejde med emballage. Jeg vil ind og arbejde med plast, genanvendelse, cirkulær økonomi, og så de enorme affaldsbjerge, som bare vokser og vokser og vokser. Vi har set det med tekstil her som er lige oppe i tiden. Og det gælder altså også både på plastområdet og på de andre fraktioner, vi sorterer i, at vi har på europæisk plan ikke styr på vores affald, selvom vi faktisk skal sortere i 10 fraktioner i hele EU. Så der er ikke styr på det, og det er mit fokus. Det er dit fokus. Ja. Men kan man ikke sige, at det er lidt smalt? Hvor mange? 15 er det vi har i? Altså, er det kun affald med dig så? Inden under affald, der hører hele cirkulær økonomi, der hører PFAS, der hører hele grundvandsspørgsmålet, der hører miljø ind under, der hører også genanvendelse af plast, og den måde, hvorpå vi så kan genanvende til at producere nyt på. Det er det åbne marked, det er det frie marked, og så er det hele miljøområdet. Og det er altså nogle enorme områder, vil jeg bare lige sige. Så jeg kommer ikke til at kunne slappe af, hvis jeg fokuserer der. Men det er bedre at lave et specifikt fokus med sit mandat, som også andre kandidater gør, end at brede sig ud på alt for meget, fordi ellers får man bare ikke nogen indflydelse, så ender man med at blive kørt rundt i managen dernede. Så en terrier simpelthen? Fuldstændig. Ja. Nu har jeg ikke selv, jeg har bare hørt, at der har været en meningsmåling i dag, som viser, at der er partier, der kan falde ud her fra Danmark. Mm-hmm. Er det Radikale Venstre, der er i farezonen, eller hvad? Altså, i den sidste opinionsmåling, der har vi ikke noget mandat. Men i alle de andre målinger, og der har også været fra andre institutter, der har vi jo beholdt vores mandat.
Så det bliver spændende på søndag, det er der slet ikke nogen tvivl om. Og jeg håber bare, at danskerne vil kvittere for, at vi har fokus på de næste generationer, på en grøn omstilling, på en omstilling af landbrugsstøtten og på miljøspørgsmål. Således at vi rent faktisk... Altså Radikale er jo historisk det mest EU-glade parti i Folketinget. Og det vil undre mig meget, hvis det er sådan, at danskerne ikke vil kvittere for det på søndag. Jeg bliver imponeret, når jeg ser dig i TV Øst, hvor begejstret du kan blive for en pakke tomater. Ja. Hvorfor bliver du begejstret for dem? Jamen, det er, fordi jeg er nørd, og fordi jeg i bund og grund synes, at man skal stemme en nørder til Bruxelles, fordi ellers så bliver man kørt rundt i managen af de store lobbyorganisationer dernede, hvis ikke man har blikket totalt fokuseret på, hvad det er, man vil med sit mandat. Spørgsmålet er her på grundlovens 175 års fødselsdag, om den overhovedet er givet til virkeligheden. Så lad os kigge på vores sørgelige forfatning, og dernæst kigge lidt indad på vores egen demokratiske tilstand. Men aller værst set med mine radikale øjne er nok de store huller, der er i sikringen af grundlæggende menneskerettigheder. Ifølge grundloven har vi enkelte rettigheder. Vi har forsamlings-, ytrings- og religionsfrihed samt ret til privatliv. Så alt det, vi til dagligt tager for givet, nemlig at alle mennesker er født lige og frie, at alle mennesker skal behandles med samme værdighed, at alle mennesker har ret til menneskerettigheder uden forskelsbehandling, uanset oprindelse, køn, seksuel orientering og religion, at alle har ret til liv, frihed og sikkerhed, at ingen må gøre dig til slave, at ingen må handle med dig, ingen menneskehandel er forbudt, at ingen må torturere dig, ingen må udsætte dig for grusom behandling, at alle har ret til at blive anerkendt som en borger med rettigheder og pligter, at alle er lige for loven, uden forskelsbehandling, at alle må gå til en domstol, at ingen må anholde eller tilbageholde dig vilkårligt, og ingen må udvise dig fra dit land, at alle er uskyldige indtil det modsatte bevis ved en retfærdig retssag, at alle har ret til at rejse frit i sit eget land, rejse ud og vende tilbage, at alle har ret til et tilflugtssted, at alle har ret til en nationalitet, at alle voksne har ret til at gifte sig og stifte familie, at alle har ret til at eje deres egen ting, at alle har ret til at deltage demokratisk i styringen af deres eget land, at alle har ret til grundlæggende social og økonomisk tryghed, at alle har ret til arbejde og ret til frihed, at alle har ret til livsnødvendige forhold, mad, tøj, lægehjælp og et sted at bo, at alle har ret til at gå i skole og uddanne sig, at alle har ret til at deltage lige i kulturlivet, til at dyrke sport, til at spille musik og ret til at blive informeret om saglig, faglig, faktuel, videnskabelige fremskridt. Alt det står ikke i grundloven, det står i FN's menneskerettighedskonvention. Danmarks nuværende grundlov blev vedtaget i 1953. Det er den længst gældende grundlov, siden den første grundlov blev vedtaget i 1849. Ingen af de tidligere grundlover var gældende i mere end 50 år. Men nu er det altså 70 år siden, at grundloven sidst blev revideret. På alle demokratiets små og store møder, hvor vi mødes og taler med hinanden, er det nemmest at sige nej. Og mulighederne for at sige nej forekommer endeløse i denne stejle enten-eller tid. Derfor er der så meget desto større grund til at minde sig selv om, at håb uden kritisk tænkning er naivitet. Men kritisk tænkning uden håb er kynisme. Et demokrati er ikke afhængigt af et menneskes vilje og en persons karakter. En demokratisk succes er langt mere kompliceret og derfor langt finere affære. Den står og falder med den enkelte borgers evne og lyst til at gå ind i den arena. I medierne der er man vilde med at placere et ansvar. Vi render hele tiden rundt og skal placere det der ansvar hos nogen. Og samtidig så er der også åbenlyse grunde til det. #Nordic Waste. Men egentlig egner ansvar så forholdsvis dårligt til at pålægge andre. Det egner sig ofte bedst til indvortes brug. Ansvaret er dit, og det er mit. Det er bøvlet, det er besværligt. Men der er ingen anden vej, medmindre vi vil en kultur og en politisk samtale, hvor de hånlige fnys gjalder højst. Så på sin vis må det være det vigtigste, at gå til virkeligheden med andet end en vrængen, at våge pelsen, at være med til at bygge op, at bygge videre på et land, hvor det at melde sig ind i kampen bliver betragtet som mere attråværdigt end fornøjelsen ved at snære af de kæmpende. At trodse tidens herskende idé om, at forsvindende lidt bør aftvinge respekt. At ville et fællesskab, hvor agtelsen i udgangspunkt tilfalder dem, der sætter sig selv på spil. Dem, der forsøger, fejler, forsøger igen, tager ansvar, og som kommer til at se herrens ud, men alligevel tager turen, fordi de hellere vil leve et liv drevet af pligtfølelse og glødende overbevisning, end et liv med armene over kors. Glædelig grundlovsdag.
jeg bliver imponeret, når jeg ser dig i TV Øst, hvor begejstret du kan blive for en pakke tomater. Ja. Hvorfor bliver du begejstret for dem? Jamen, det er fordi, jeg er nørd. Og fordi jeg i bund og grund synes, at man skal stemme en nørder til Bruxelles, fordi ellers så bliver man kørt rundt i managen af de store lobbyorganisationer dernede. Hvis ikke man har blikket totalt fokuseret på, hvad det er, man vil med sit mandat.